Personligt bryder jeg mig ikke om at løbe rundt på bare tæer, hverken i byens glaskår eller ude i skoven. Men det er der heldigvis en løsning på. Sådan et par Vibram Five Fingers her. Det er sådan nogle, det er sådan en sag her. De kan være en lille smule tricky at få på. Men det er ikke værre end som så. Man skal lige have tæerne fiflet ind. Lidt forskellige krat på. Det tager på jorden, det tager Vibram-sålen fuldstændig. Og hvad med stødeabsorbering? Det behøver du ikke at bekymre dig om. Der er masser af naturlig stødeabsorbering i dine fødder. Med sådan et par Vibram Five Fingers her, og barefodsløb i det hele taget, der skal man tage det stille og roligt. Man skal ikke gå for kraftigt til den, man skal ikke løbe for lange ture i starten. Hvis du aldrig har haft et par Vibram Five Fingers på før, så kan det være en god idé lige at gå lidt rundt i dem, før du begynder at løbe i dem, for lige at vende sig til skoene, og for lige at vende sig til ikke at have så meget støtte i dem.